Det kan knap nok ses, og de færreste ved det, men Tivolis gamle rutsjebane fylder nu 110 år. Tivolis bjergrutsjebane blev indviet den 12. juni i 1914. Den var en kæmpe forlystelse efter tidens mål, og også prisen var kæmpe. Den kostede nemlig 250.000 kroner at bygge, og lige fra starten har den været et af havens største trækplastre. Det var den danske tømmermester Valdemar Lebæk, som byggede banen, men det var den irske ingeniør Mr. Queensland, der tegnede og styrede arbejdet. Han blev også banens direktør og driftsleder, og det engelske firma, som Mr. Queensland arbejdede for, havde aftalt med Tivoli, at de fik alle indtægterne de første 10 år, mens Tivoli fik leje af selve grunden. Først i 1925 kom forlystelsen i danske Tivoli-hænder. Selve fødselsdagen skulle egentlig have været på Tivolis åbningsdag den 8. maj i 1914, men en konflikt mellem de danske og de engelske arbejdere medførte en udsættelse på 40 dage. Og herefter 110 år er flere af delene stadig originale. Det gælder f.eks. også vognene, som blev bygget på et lille værksted på Refshaleøen. Men selvfølgelig er der sket mange ændringer. For eksempel var der oprindeligt bjergtinder på rutsjebanen, men de blev fjernet i 1925. Københavns Magistrat mente nemlig ikke, at rejsende skulle mødes af et alpelandskab fra Tivoli, når de ankom til hovedstaden. Det passede ikke ind i bybilledet. Men for 10 år siden, da rutsjebanen fyldte 100 år, blev bjergtinderne genindsat, og der kom også et vandfald og en grotte med isbjørne. I 1932 fik den gamle rutsjebane en konkurrent. Tivoli svarede igen ved at gøre en bakke stejlere og dalen 3 meter dybere, og der kom altså længere og højere skrig i haven. 2. verdenskrig var hård ved Tivoli. I 1944 placerede en gruppe nazisympatisører bomber i haven, og flere dele af rutsjebanen blev sprængt. Men heldigvis kom der ingen brandskader, så allerede 25 dage senere efter en hård arbejdsindsats, så var vognene tilbage på skinnerne. Med krigen kom også strømbesparelser, og vognene blev derfor trukket op af den første bakke via et kabel og en trædemølle, der blev skubbet af 8 mand. Og gæsterne, ja, de måtte hoppe ud af vognen og selv gå op på toppen. Men inde i Tivolis bjergbane lever bjergfolket. Bag kulisserne har vognførerne og arbejderne deres rum, værksteder og trapper, og omkring de snoede gange og langt fra Tivoli-gæsternes blikke har bjergfolket deres kaffemaskine, mekanik og elektronik. Det er en rigtig Tivoli-tidslomme, hvor de nu har boet i 110 år. Så længe jeg kan, vil jeg blive ved. Jeg skal bæres ud. Og deres arbejde har ikke været forgæves. Sidste år, da Tivoli fyldte 180, fik den gamle rutsjebane nemlig som den første i Europa den prestigefulde Ace Rollercoaster Landmark Award. En særlig pris for rutsjebanens historiske betydning. Og mon ikke, at Tivolis gamle fødselar bliver fejret med masser af op- og nedture og langt over 110 råb.